Hej, mit navn er Asger. Jeg er 21 år gammel og logistikelev hernede hos Grenaa Havn. Hej, jeg hedder Søren, og jeg er i lære nede på Grenaa Havn som kranfører, og det er jeg rigtig glad for. Det er en fed arbejdsplads med store maskiner og meget ansvar. Mit navn det er Torben Korstrup, og jeg er ansat som driftsdirektør på Grenaa Havn, og jeg har ansvaret for de elever og lærlinge, vi har i vores driftafdeling, være sig kranfører eller administrative elever. Jeg så, at de søgte en administrativ stilling her på Grenaa Havn, så tænkte jeg, at det kunne være en fed mulighed for at prøve nogle kræfter af, og måske få nogle nye kompetencer med i rygsækken, så man ikke bare skulle på skolebænken med det samme igen. Jeg elsker alt med vand at gøre, og så er det sådan lidt. Jeg kørte maskinstationen før, og har været hernede på havnen og hjælpe og se på de store kraner og sådan noget, og så har jeg altid tænkt, det kunne fandme godt tænke mig. Og så de søgte en lærling, og så prøvede jeg det, og så fik jeg det. Vi arbejder jo alt fra losning og lastning af skibe til udlejning af bygninger. Vi er omkring 30 ansatte, og derudover har vi 2 kranførerlærlinger, og så har vi en administrativ lærling også. At være elev hernede hos Grenaa Havn, det er jo ikke kun at sidde på et kontor og lave kontorarbejde. Det er jo også at komme ud og snakke med vores driftfolk, og ligesom også føle, at man er en del af hele operationerne. Altså, vi har det sgu meget frit hernede. Ikke bonke oven i hovedet hele tiden. Altså, vi kan gå og passe lidt os selv, hvis det ikke er for meget at lave. Så kan vi gå og lave alle de ting, vi gerne vil have styr på i løbet af ugen, som vi måske ikke har tid til. Og ja, så jeg synes, det er super fint. Altså, virkelig god arbejdsplads. At møde mine kollegaer for første gang, det var en rigtig fed oplevelse. Jeg var selvfølgelig lidt spændt, fordi at jeg er den yngste mand hernede på Grenaa Havn, og jeg skulle til at møde en masse ældre mennesker. Men det var egentlig en fed oplevelse, hvor jeg blev taget rigtig godt mod dem alle sammen. Jeg har noget længe, og de er jo mega gode til at hjælpe med at få til at lykkes også for os lærlinge, og lære rigtig godt fra sig og sådan noget. Så det er super fedt. Og så når solen skinner, så kan man ikke undgå at blive glad. Samtidig med, at man kører store maskiner og ja. Så det vi kører, eller min ledelsesstil er i hvert fald, at det er frihed under ansvar. Så det vil sige, at man får ret hurtigt et ansvar, enten for en maskine eller for en opgave. Og der er jo ikke noget, man ikke kan sige eller må sige. Og hvis man har en god idé, så skal man endelig række hånden op og sige det. Det er jo ikke kun hjælp til en selv, men også til ens kollegaer. Så man er velkommen til at sige og mene det, man vil. Jeg synes, vi arbejder i et sikkert miljø, både psykisk og fysisk. Vi er rigtig gode til at samle op på tingene sammen, så hvis vi har nogle beslutninger, der skal tages, så bliver man også hørt som elev her på Grenaa Havn. Det vil sige, at hvis jeg har noget, jeg gerne vil sige, så er det ikke noget, der bare bliver lagt ned, fordi jeg er yngste mand og elev. Så får jeg faktisk også, min holdning op på bordet. Det er rigtig godt for unge mennesker at søge her hos os, fordi vi er en tryg og god arbejdsplads, som vi er meget stolte og glade for. Har man brug for lidt ekstra beskyttelse af en eller anden slags, eller har man brug for en tryg og sikker læreplads, så skal man komme ned på Grenaa Havn. Vi er gode til at omfavne rigtig mange mennesker og mange behov. Det her det kommer til at lyde som reklame, men det er den bedste chef, jeg har haft. Det er Torben. Han gør det fandme godt, men det får han også tit at vide. Altid klar på noget sjov og spas. Det er ikke sure miner eller noget som helst. Slet ikke. Det er rigtig fedt.